TechniIce er dit nye højteknologiske køleelement. TechniIce køler 6 gange længere end almindelig is og kan både nedfryses og opvarmes. Ved nedfrysning til minus 18 grader holder TechniIce sig under køleskabstemperatur i helt op til 18 timer. TechniIce indeholder ingen giftstoffer. TechniIce kan bruges alle steder i din hverdag. Til dagens madpakker, i campingvognen, til udflugter og skovture, og alle andre steder, hvor du måtte have lyst til kolde drikkevarer og frisk mad. TechniIce er perfekt til sportsgader, hvor det altid er praktisk at have is ved hånden. TechniIce kan også bruges som varmeelement ved at komme det i mikroovnen. Blandt andet til varme madpakker eller som lindring til ømme muskler. TechniIce kan også klippes ud mellem hver celle, så de kan tilpasses i størrelse eller form. Takket være den nyeste teknologi har TechniIce helt unikke køleegenskaber. Frys TechniIce ned til minus 18 grader og brug dem i en almindelig køletaske. Dit nye TechniIce består af tynde ark opdelt i celler. Det gør, at de ikke fylder i dine skabe eller skuffer, før de skal aktiveres. For at aktivere TechniIce placeres det i lunkent vand. Arket masseres indtil alle cellerne er fyldte. Herved aktiveres de specialbehandlede polymer, som giver TechniIce sine helt unikke egenskaber. Arket tages nu op og tørres for overskydende vand. Nu er din TechniIce klar til nedfrysning eller opvarmning. Skal du aktivere mange TechniIce på én gang, er det lettest at anvende en vaskemaskine. Læg ganske enkelt TechniIce i vaskemaskinen ved 40 grader. Fordelene ved TechniIce er mange. Kan fryses ned til minus 80 grader. Kan opvarmes til 110 grader i mikroovn. Kan klippes i størrelse efter behov. Og ikke mindst kan TechniIce genanvendes op til 2000 gange. TechniIce. Fremtidens køleelement.